Godmorgen alle sammen. Klokken den er 20 over 9, og jeg vlogger i dag. Vi så jo lige, at jeg lavede en omgang morgenyoga. Det er længe siden, jeg har lavet det. Men sådan er det, når man står op klokken 20 over 4 om morgenen. Man tænker ikke så meget over, at man lige skal have noget yoga ind. Og så når jeg kommer hjem omkring hvad, 5-tiden eller sådan noget, så er det bare sådan lidt. Det sidste, jeg tænker på. Lige der på, når jeg kommer hjem, så tænker jeg bare, at jeg skal i nattøjet med sammen. Men lige den her uge, her i uge 10, der har jeg faktisk fri. Jeg har ingen vagter. Sådan sjovt nok. Jeg er faktisk fri over en uge. Jeg skal først på arbejde her næste tirsdag. Og det er tirsdag i dag. Og jeg skal hygge med min mor i dag. Og for vi skal ud på tur. Og det viser jeg, hvor vi sådan faktisk tager hen. Så nu er det sådan, at jeg skal til at spise min morgenmad. Jeg har lidt sådan lidt af det sædvanlige. Og så selvfølgelig te. Og så, ja, som I kan se. Jeg har også min telefon der. Jeg har købt sådan en selfie start, kan man kalde det, men jeg kan ikke rigtig få den til at connecte det med den der knap. Men skidt det også være med det. Men jeg skal bare lige sidde og hygge mig, og sådan virkelig komme i gang. Min mor, hun kommer her omkring 10-tiden og sådan noget. Og så jeg skal også have makeup på. For sådan er det, når det er mor og datter tur. Vi skal gerne se lidt godt ud, ikke? Sådan er det. Nå, jeg skal spise min morgenmad og bare lige nyde øjeblikket. Så bliver jeg færdig med min makeup, så tager jeg lidt lavmalt. Min mor er kommet, og på øjnene der har jeg brugt min nye palet. Så nu vil jeg lige drikke mit andet rosé op, og så er vi dem, der har kørt. Så er jeg hjemme igen. Yay! Sidst i så var jeg jo i IKEA, og vi var i gang med at få, og så fik vi også frokost. Så ja, så kan vi, og så vi var også lige hurtigt i Jysk, for vi måske lige finde et eller andet. Men lad os vise, hvad er det. Lad mig vise, hvad jeg købte i IKEA. Prøver det lige fra køkkenet og over til bordet. Lad os så se. Den sidste var lidt tung. Og hvad var den tung? Det var jo en knivblok. Det har jeg stået og manglet. Så jeg har fået så købte jeg sådan to holder. Så med et to holder her, så med en lille, ja, hvad kan man, sådan en skåner ned under den her. Så købte jeg sådan en boks her også. Og så et par opvaskehandsker, de koster jo ingenting. Og så har jeg købt sådan en ny bestikbakke. Fordi, når jeg vil gerne have lidt mere styr på alle mine knive og gafler. Og der skal være styr i den. Der skal simpelthen være styr i den skuffe. Og så var vi lige i Jysk hurtigt på vejen hjem. Så fandt jeg mig sådan en her. Til at så jeg kan pusse vinduer. Og det er sådan en med en teleskopstang, så det bliver meget nemmere, fordi de her vinduer, de trænger til at blive pusset. De er ikke blevet pusset i flere år. De er faktisk ikke blevet pusset, siden at de blev sat i, og det er altså mange år siden. Og så købte jeg mig også lige en omgang karklud, for jeg vil meget gerne have sådan lidt mere hvid, sådan hvor det er hvid karklud, i stedet for, I ved, de traditionelle sådan lyserød, blå og gul. Dem gider jeg ikke mere. Og så købte jeg mig også en sådan en boks her. Ja, sådan eller bare en opbevaringsboks, fordi hvis I ser mit skab heroppe. Ja, det trænger til noget organisering. Fuldstændig alles organisering. Så det skal jeg lave. Men det var altså så hyggeligt. Jeg vil sige sådan, det er hyggeligt at spise inde i IKEA, men der er udvalget af mad, det er ikke særlig stort. Så det som mig og min mor valgte at spise, det var bare sådan pizza margarita. Det var også fint nok lige på det tidspunkt, der var klokken været 20:12 eller sådan noget. Så vi undgik lang kø. Vi undgik lang kø, fordi folk de begyndte at komme der. Vi kom, hvad var derude, den var 10:45. Klokken var 10:45, da vi landede. Og så gik vi der i restaurant, café eller kantine. Der den var 20:12. Og det var fedt fra 10:20 eller sådan noget, så begyndte der virkelig bare at komme mennesker. Så det er meget godt. Lille godt, hvis I skal i IKEA. Tag tidligt derud, for at sige, så undgår man menneskemylderet. Der er mere plads. Men der bliver i hvert fald købt lidt. Og det er jeg kun glad for. Så nu skal jeg styre på en hel masse. Det kommer til at rode lidt. Og hvad er klokken? Den er 20. Jeg er godt og vel 20 over 2. Så vi havde en god tur.
Vi havde en god tur med min mor og mig. Det er i hvert fald ikke sidste gang, jeg er i IKEA. Og det her, det var første gang i... Ja, har det været... Er det 15 år? Nej, det kan ikke være sådan 12 år eller sådan noget. Jeg kan ikke huske, hvor mange år siden jeg var i IKEA. Men det her, det var anden gang, jeg var i IKEA. Og det var, vi tog det stille og roligt. Vi gik bare rundt og nussede. Som man siger, vi gik rundt også og fik lidt inspiration til, hvordan man kan indrette sådan fremtidige hjem og rum og alt sådan noget. Det var bare ren inspiration, vi fik der. Nå. Men jeg vil gå lidt i gang med at få rodet igennem og ryddet op. Og simpelthen få sat tingene på plads, fordi der er behov for det. Så det er, hvad jeg gør nu. Og jeg vil ikke belemre jer med en lang timelapse med det, for det kommer til at tage lang tid. Så blev jeg færdig med at rykke rundt og rydde op og det hele. Hold fast, man. Der var mange krydderier, jeg måtte smide ud. Jeg husker altid at tjekke op på udløbsdatoen med jeres krydderier. Altid. Nå, men i hvert fald knivblokken, den står her. Og jeg har fyldt med alle mine skarpe knive og min brødkniv. Og så fik jeg også ordnet min rodeskuffe, som det jo præstalt var. Så nu er der lige sådan, hvad kan man sige, det daglige. Der er hernede, og så også lidt til baning og alt og noget andet, selvfølgelig. Sådan der. Og så når vi rykker herhen, hvor vi har selve køkkenet. Og nu har jeg fået alle mine træskeer op, og jeg har fået alt dannet op. Og så fandt jeg brug for den. Så fandt jeg ud af, hvad jeg kunne bruge den her til. Alt til sådan min hvad kan man sige, smagsfremhæver til maden. Og så fik jeg faktisk også ved samme lejlighed ryddet op hernede, hvor jeg har alt med rengøringsartikler og det. Fordi det var altså ikke kun at se på. Og så må man så gå herop i mit skab. Ja, det ser lidt mere, det ser lidt mere ordentligt ud, selvom den her nu er blevet mere en rodekasse. Den er blevet mere en rodekasse. Fordi den her, den stod normalt heroppe, hvor jeg havde krydderier og lidt, til baning op i. Men nu er det rykket herned, og så har jeg fået ryddet lidt op her. Men jeg må jo, når jeg først flytter herfra, så kommer der nok mere plads i det køkken, jeg så får til den tid. Så når det endelig sker, at jeg flytter. Men i hvert fald, der er blevet ryddet op. Der er blevet organiseret lidt, og det er jeg kun glad for. Det tog vel en halv time eller sådan noget lige at få det ordnet eller mere. Jeg har ikke lige styr på det, men nu er det tid, at jeg får lidt at drikke, for jeg er dame tørstig. Og så måske lidt, ja, måske har jeg noget til eftermiddagshygge. Jeg ved det ikke, jeg kan ikke lige komme i tanke om, jeg har noget. Men nu skal jeg slappe af. Ja! Yeah. Der er gået nogle timer siden sidst, som jeg var fuldstændig slappet af. Klokken er 5:45 faktisk, og det er stadig lyst. Det er stadig dejligt lyst. Det har været sådan en flot dag i dag. Så, men hold fast, det har også været koldt. Sådan noget med vinden. Men det er snart tid til, at jeg skal lave aftensmad. Jeg skal bare lave en meget, noget meget nemt med det her kyllingebryst. Jeg skal bare lave en kyllingesalat. Jeg starter bare det her sådan ind til. Det her kyllingebrystskab ud i nogle strimler, og så starter det, og så ned i nogle gange salat, så har jeg en nem kyllingesalat. Jeg er bare sådan virkelig, jeg er virkelig kommet ned i det her afslappede hjørne, fuldstændig. Og jeg har præstet haft det her lys tændt hele dagen, og min duftboks hele dagen, undtagen lige da jeg ikke var hjemme selvfølgelig. Jeg har forladt aldrig tændte stearinlys, aldrig. Det går ikke. Så, men det er bare sådan, virkelig bare afslappet. Jeg fik mig et stort krus te, og så havde jeg lige to, fastelavnsmål fra, ja, sidste uge igen, eller sådan noget deromkring, som jeg lige fik spist op. Så, ja, bare stille og roligt eftermiddag, vil jeg nok sige. Så, og så må jeg finde ud af, hvad jeg så skal lave mig. Altså, det er godt, hvad jeg lige tager den der chance med, at nu skal der gøres hovedrent. Fordi det har jeg sat mig for, at der skal gøres hovedrent her, for har jeg altså virkelig ikke kønt at se. Der er bare støv og spindelvæv, og det bare, der gider jeg simpelthen ikke. Og nu hvor jeg har sådan en, ja,
vinduespusser ting, så kan jeg også få pusset mine vinduer, for det er, som jeg har nævnt, det er tiltrængt, men de bliver pusset. De er ikke kønne at se på. Så, og vejret er jo tid her de næste par dage. Så det er jo rart. Ja, altså, hvad vejret er, så sådan allerede torsdag kan vi komme op på 10 grader varme. Ja, så er det forår. Jeg må se, hvad jeg finder ud af i morgen. Altså, jeg tror ikke rigtigt, jeg vlogger mere efter det her, så jeg siger bare, det var hyggeligt, I gad at se med. Og ja, det var ikke sådan en meget lang vlog. Men det var bare sådan, jeg ville lige vlogge min dag lidt. Der blev ikke filmet så meget ind på IKEA, fordi det var mest mig og min mor. Vi havde lige bare mor og datterdag selvfølgelig, og så har jeg også bare været afslappet. Så jeg vil i hvert fald siger bare tak, fordi I synes, at I havde med. Og så selvfølgelig, I kan abonnere, kommentere og like den her video lige så tosset I vil. Og så kan I følge mig på alle mine sociale medier. Og ja, så ses vi bare i min næste video. Ha' det godt så længe. Hej.